Hej så sammen og velkommen til en video på min kanal. Jeg hedder Rune Bøj, eller jeg hedder bare Rune. Hvad gør vi? I dag kan jeg vise en learn show video med jer. Jeg viser noget helt vildt for fedt, jeg har fået. Nemlig den her. Monster, energidrink. Lewis Hamilton, jeg tror det er sådan en slags Jorba-agtig. Den her har jeg fået i dag. Det er fredag den 20. Klokken 18.41, når jeg lader den se video, det er godt. Hvis I godt kan lide det, jeg laver på den her kanal, så må I godt trykke på den der like-knap der, det vil betyde rigtig meget for mig. Gå lige og hold nu op. Hvorfor må jeg sige hej? Ja. Min lillebror har også en ting med. Og den der. Hvis den her video kan ramme, hvor langt mange likes? 10 likes. 10 likes, så der kan jeg også være lavet en video med den her, sådan en her. Hvorfor en rød? Den er så god. Jamen, det er fordi, den er ny. Hvorfor en rød? Jeg tror faktisk bare, at jeg tager den. Fisk. Nej, her. Nu skal jeg spille en eller anden form her, tror jeg, sådan noget. No. Hvad så? GTA. Ja, okay. Jeg skal spille GTA. Må du godt lukke den? Ja. Tak. Nu skal jeg bare med lillebror. Sådan en video med ramme 10 likes, så laver jeg en video med den der anden en også. Og I må også godt trykke på den der subscribe-knap dernede. Og trykke på en lille flok og sådan af, så ved I, hvornår jeg laver den i videoet. Det vil jeg ikke kunne leve af, siger jeg bare. I kan også skrive en kommentar, hvad for en idé I synes, hvad for en energidrik og sådan noget, skal, eller måske sådan noget, skal købe næste gang, og så skal være, jeg kan lave en video med det også. I kan også skrive en kommentar, så hvis I lyst til det. Ellers. Nu skal vi se, når det er bare mor. Men hvad er sådan omkring her? Vi se. Jeg vil leve. Nej. Hvad er det så? Det er sagt. Lad os komme i gang med at drikke det her. Eller prøve at smage den her. Nu skal dufte den først. Åh, den dufter så mærkeligt. Det dufter vingummi eller sådan noget. Ja, lige meget. Lad os prøve det. Prøv at smage den. Og I kan også subscribe og trykke på klokken til Jens og Nora. Mine to venner. Må jeg meget gerne. Det var jeg tror klokken også. Det kan I finde på mine videoer. Eller hvis I skriver en kommentar, så siger jeg bare. Lad os få smænden her. Det smager sygt godt, hvis. Det smager faktisk mega godt. Måske noget. Nå, men altså, nu har jeg brugt smagen der, det smager virkelig godt. Jeg giver den 8 stjerner, tænker jeg. Ja, helt 10, den er ikke super okay. Jo, den er god nok. Men altså, den er ikke mega god. Den er giver mig 8, så. Det ved man, at I kan være, at I også har set de andre der, jeg lavede. Jamen, den kan løbe, jeg giver karakter, den giver, ja, så nu vil jeg give en karakter, jeg vil give den hvide 10. Eller måske 20, fordi den er så pissegod, ikke? Måske bare noget, den var mega god. Den grønne, den giver 7, den er okay. Den giver faktisk også 7, den her røde ind. Den smager ikke lige så bedst, eller sådan noget. I kan bare skrive en kommentar, men det kan være, at næste gang, kan jeg lave en, I kan bare skrive en kommentar, hvad for en energidrik eller sådan noget, jeg skal lave. Mit jønne sang, det er bare sådan en kommentarfelt lige dernede. Nu subscribe og trykker klokken og så like og sådan noget der. Det vil sætte stor parmenisk pris. Det vil sætte stor meget pris på. Ja, se nu rent nok. Det kan også være, at der kommer video ind i morgen, i overmorgen. Eller måske i morgen, i overmorgen, men. Men måske den 23. eller den 24. Og måske nu til aften, det kan være, at der kommer video der. Så, glæder til at se den. Og husk, at I kan subscribe eller trykke klokken også, så I kan følge mig. Indtil den dag. Eller sådan noget der. Så I kan filme indtil I ikke har lyst til at filme mere. Altså hvis I vil, det håber jeg da. Undskyld hvis I kigger den der vej. Over til venstre. Eller på højre fra jeres vinkel der. Kan man sige, eller venstre måske. Så det er på grund af, at jeg kigger på computer. Så. Men altså, jeg håber altså, I alle sammen har en, får, eller har, jeg får en god juleaften. Og godt nytår. Og det kan være, at vi ses næste år. Tror det er sidst.
ses i 2007. Så kan I også trykke klokken og subscribe os. Så jeg undskyld sig så mange gange, bare fordi jeg skal være sikker på, at I vil gøre det. Fordi så kan I filme mig i fremtiden, og så kan jeg ikke se, om der er flere bedre videoer end... Haha, okay. Nej, vi laver lige gode videoer alle sammen. Bare, jeg vil gerne have flere følgende med. Ja, vil det at subscribe og sådan noget, det ved jeg godt. Så vil jeg bare spørge, eller jeg håber det er okay, at I vil subscribe og sådan noget, så kan vi klokke sådan noget. Det vil sætte stor meget pris på, hvis I gør det. Jeg håber, vi kan ramme mange likes, eller 10 likes på den her video. Så laver jeg en ny en, hvor jeg laver en med enten Monster, eller Red Bull, eller sådan eller noget kaffe måske. Ej, det kan være en tidspunkt. Men så kan man tage det, om I synes, jeg skal gøre det. Og så kan være, at jeg tager op i næste video. Og indtil da, så håber jeg, I nyder den her video. Håber, I godt kunne se med den her Monster video igen. Det var det nye morgen, det her. Jeg kan ikke helt forklare, hvad den hedder. Men altså, jeg ved, den smager i jorda. Så husk at like, subscribe og så klokken sådan af. Og så send en kommentar også, hvad for en idé, jeg synes, I skal komme med næste gang. Om hvad for en energidrik, eller sådan eller noget andet, skal jeg prøve at drikke. Så skal jeg godt være til den op og prøve at smage det. Og husk at skal altid en ven også, det kan I finde på nettet eller sådan noget. Jeg kan bare søge om Jens Hindeberg Trosen og Minislim. Det er min ven Nora, eller min venner Nora Jens hedder. Husk at følge dem. Og eller indtil da, så ses vi i næste video. I må have en fortsat god dag og god jul og god nytår. Hej hej. Ses. Peace.